chancerne har foreløbig udelukkende været til det danske hold. Godt arbejde af Brian Laudrup i defensiven. Godt rykker Flemming Poulsen. Brian er med ham. Kommer der. Og så er den der. Ja, Brian Laudrup! Og alligevel en chance, som var væk. Og alligevel er han også bevæget sig op. Herlig åndsnærværelse af så unge spiller. Det her for øje på bolden. Ser chancen er der. Det er ikke noget perfekt skud, men pyt med det. 1-0 til Danmark. Så flytter medspillerne sig, som de skal. Og her kom desværre den græske udligning. Et øjebliks blot. Skifter Bartram over til Vilfort. Flemming Poulsen. Og der kom hjælpen, og Jan Bartram har scoret. Indimellem snakket om Jan Bartrams venstre ben, og det skal vi naturligvis være gevaldigt glade for i Arli, blandt andet, og er stor aktiv også for sin vestjyske klubcoach. Bartram skal sparke frisparket. Og Kent Nielsen skal afslutte det. Kent Nielsen fremme og scorer sit andet landskampmål. Det tog næsten 3 år inden. Bartrams skude frisparker og ramt klokkerent med hovedet ned i det fjerneste målhjørne. Det kan ikke være bedre. Dansk 3-1. Og gået frem af Peter Schmeichel. Et farligt græsk fremstød, og så mulighed for kontra. Flemming Poulsen og Seitz på Brian Laudrup, men ikke dømt. Og i stedet afslutter Flemming Poulsen. 4-1. Flemming Poulsen i sin jubilæumskamp nummer 25. Igen på en perfekt aflevering. Godt spillet af Flemming Poulsen. Overlapning. Bartram tager den med, og her hænger Flemming Poulsen i luften og hætter den over, hvor målmanden kommer fra. 1. Tak, fast lyder det Michael. Vi vil så gerne have Michael Laudrup i denne en af sine gode landskampe for scoret, men det gjorde i stedet Kim Vilfort. Og hvem tror de lader op til det? Gæt en eneste gang.
hjørnespark gør det egentlig også svært for angriberne, men godt timet her af Kim Vilfort, der Sparker bolden til hjørnespark, og der var 2 danskere omkring ham. Navnet Laudrup, Jan og Michael, indskriver sig her i fodboldanalerne og en nærmest terroragtig indsats mod det græske forsvar. Henrik Andersen får scoret! Henrik Andersen får scoret sit første landskampmål. et fantastisk oplæg fra Michael Laudrup, der lægger an til skud, og 3. Flemming Poulsen ind mellem 2 grækere, og så skal han have straffespark, og det får han af dommer Keith Hackett. Det er fejet fra bolden. Jeg synes ærligt talt, at Morten Olsen eller Michael Laudrup skal have lov til det her. Helt klart, han bliver både væltet og skubbet om kul. Landskampmål i sin 52. 20. kamp. Han har fortjent det. Det er længe siden, jeg har set en så velspillende og motiveret Michael Laudrup på det danske landshold. Sikker, næsten sikker, scoring i hvert fald. Og Danmark på 7-1. Og så har begge brødrene scoret. Det er et flot punktum for en